velkommen til Udfordringsstøjs vlog! Vi har nu taget vores kluns på, vores outfit på, og så nu er vi klar til at løbe. Ja, løbementalitet. Så er vi lige startet. Vi skal løbe den samme rute rundt 6 gange. Ruten er 3,5 kilometer. Så det giver 21 km i alt. Kom så, let's go! Kom, Thijs! One level. Det der sker nu er, at vi har løbet 10 km. Vi har lige sat Thijs af. Min fod er på nippet til at være færdig, fordi den sover. Det har den gjort 6 km. Men vi redder det. Vi redder det med lidt elektrolyt. Ja, og løbementalitet, som Anne har lært os. Okay, status er, at vi har... Okay, vi er nået de 12 kilometer, og vi holder lige pause. Og så har vi lige siddet og snakket taktik. Og vi har aftalt, at vi fra hver runde holder en pause. Ja, fordi nu begynder det at gå ondt i min fod fucking meget. Og vi vil også gerne gennemføre det. Ja, men jeg føler virkelig meget, det er sådan, at vores hoveder er der. Vi kan sagtens. Ja. Det er bare for eksempel din fod, og sådan også lidt min fod, der sådan begynder at gøre lidt af. Men vi kan sagtens. Ja. Vi skal nok gennemføre. Det er fedt. High five. Status er, at jeg er ved at gå ned med fladet, og Anna, hun er helt oppe at ringe. Min fod ser sådan her ud. Den har set bedre dage. Og vi drikker elektrolytter. Jeg ryster helt. Hej. Vi er fucking seje. Vi mangler kun 1 runde. Jeg er så stolt af dig, lady. Det begyndte at regne. Det er faktisk ret rart. Og vi havde regnet forkert, så vi skulle faktisk løbe 7 og ikke 6. Ja. Øh, Kan det gå? okay, nu regner det meget. Det er bare... Spændende, det er lige meget. Vi mangler 3 km, eller vi mangler faktisk kun 2,5. Men den er jo 3-ruten, så vi løber 21,5. Det er fucking sej. Vi har så meget overskud. Vi løber lige en halv kilometer længere. Ja, alt gør ondt i fødderne, men whatever! Jeg synes faktisk, at det er fucking sejt, at man kan mærke på os, at det ikke er sådan pusten, der ikke er der, men det er vores ben, der gør ondt. Altså, det er fucking sejt, at vi ikke bliver forpustet, men at vores ben... Og så er det også mentalt, ikke? For nogen. Der får... Hej vloggen. Den her vi lige har fået fat i noget væveplaster, fordi så hun er hårdt ramt. Og så har vi været i bad og spist frokost. Og vi er meget trætte, og sådan, kroppen ryster lidt. Men vi vil godt mod. Ja, hvis vi skynder så blive friske, fordi om sådan en halv time, 40 minutter, så skal vi et sted til København. Og
Derudover så regner det fucking meget. Jeg kan se mine øjne, jeg har lidt øjenbetændelse. Vi kører her. Hej klokken, så er vi klar. Nu går turen til København, og det stopper med at regne, så det er fucking godt. Men vi har taget regntøj på. Og skiltet er med. Første stop er hermed overstået. Ja, vi mødte en mega sød mand, der ville køre os længere ind mod byen, så der var nogle flere biler, der kunne hjælpe os. Ja, nu skal vi gerne ud på motorvejen. Og så bare lige derudad. Det der sker nu, er at jeg har ramt en mur. Men der er ingen, der gider samle os op, og alle de går der. Og vi er sådan her, hvad betyder det her? Altså, så nu prøver vi at gå et stykke for at komme hen til der, hvor man kører af til motorvejen. Og så må vi se, om det hjælper. Ser vi ikke søde ud, eller hvad? Hej vloggen. Hej vlog. Status er, at vi har været så heldige at møde nogen, der skal til Roskilde, som vil tage os med. Så vi bliver kørt hele vejen til fucking Roskilde. Og de er de sødeste mennesker i hele verden. Det er så hyggeligt at sidde og bare snakke med. Og det er en fucking Audi. Altså, what's not to like? Vi sidder bare og hygger. Det er et kærestepar. Jeg er også blevet tilbudt et job. Ja, det kører for os lige nu. Ja, det kører virkelig godt for os. Det er bare fucking dejligt. Vi har lige holdt ind ved en resteplads, eller Ja. faktisk. Og det er lidt sjovt, fordi jeg håber om Munkeskov. De har været i gang siden i morges, og de er kun nået til den her resteplads, men er så lige blevet samlet op af nogle andre. Og klokken er altså hvad? Skal vi lige se, hvad klokken er? Klokken er 5:30. Vi har været i gang i 1 time og 40 minutter. Ja. Og vi er allerede i Vejle, lidt længere end Vejle. Og de har så brugt 5 timer på at komme hertil. Det er virkelig vildt. Nu er vi lige blevet sat af på en resteplads. Er vi i Roskilde? Ja. Og det er gået mega godt. De har været så søde, vi er så glade, og det har virkelig været en god oplevelse. Og nu er vi røvsultne og skal spise tronsdejlige mad. Tak for madpakke. Tak for madpakke. Og så skal vi videre håbe, at vi kan komme mod Amager. Vi vil virkelig gerne møde nogen, der vil tage os med igen. Det vil vi synes var sjovt. Ja, så lige en enkelt optur mere. Ja. Det er så måge. Nu står jeg på motorvejsafkørslen. Vi står der, hvor Morten Brun stod, og håber på, at vi kan finde at gøre det samme som ham. En bussyske. Så ja, held og lykke til os. Klokken er, hvad er klokken? Her er det 8. 20:08. Ja. Hej vloggen. Halla galla. Hey, voila. Vi har lige kørt med En meget special med Mohammed Akbar. Men altså det gode var, at vi nåede kun at stå på den der motorvej i sådan 5 minutter. Ingen gang. Så kom han. Og så holder han midt på motorvejen og giver ikke en fuck. Og nu står vi midt ude i ingen industrikvarter. Ja. Men det er 10 minutter i bil væk fra min onkel, så vi bliver hentet af min onkel nu. Og så er vi der! Ja, vi har gjort det hele! Snød mig lige for min high five. We did it! Yeah, fuck, jeg er der ikke Slå så det! jeg er super. Okay, Flemming! Okay, Flemming! Kæft, I er gode, I er nået hertil. Tak. Det er I sgu da. Ja.